Hvad gør man, hvis man pludselig bliver alvorligt syg og ikke kan finde nogen at tale med, som har det på samme måde som en selv? Ja, man kan med fordel gøre sådan, som min næste gæst gjorde. Velkommen til dig, Louise Bruun Pedersen. Tak skal du have. Du stiftede den Facebook-gruppe, som hedder Folk med Pacemaker og ICD. Og vi skal allerførst lige starte med at sige, at du er faktisk født med et sundt og rask hjerte. Men for 7 år siden, der får du så indopereret sådan en pacemaker, som vi ser lige her. Hvordan gik det til? Jamen, jeg besvimede konstant og havde meget lav puls. Og de fandt ud af, at en virus havde sat sig på sinusknuden, som er en muskelcelle, som giver impulser til hjertet. Og da det ikke fungerede, og efter flere besvimelser på jeg tror, omkring 4-5 måneder med indlæggelser, fandt de ud af, at jeg blev nødt til at få en pacemaker. Hvordan har det ændret dit liv så at få sådan en? Jamen, egentlig ikke så meget. Jeg kan jo gøre alt, hvad jeg kan og hvad jeg kunne, før jeg fik min pacemaker. Man har selvfølgelig haft nogle startproblemer, men jeg kan alt og må alt, så det er bare blevet min lille ven. Men hvad ville der være sket, hvis ikke du havde fået en pacemaker? Jamen, altså, hvis jeg var besvimet, mens jeg var gået over gaden, eller som den ene gang, da jeg var ved at besvime i stallen og få en høtyv i ryggen, altså, det kunne have gået grueligt galt. Så. Mm. Men det er så 7 år siden, at du fik indopereret din pacemaker. Og så har du så oprettet sådan en gruppe på Facebook for folk, der har det ligesom dig. Hvorfor gjorde du det? Jamen, jeg har længe gået af mange år at prøve at kunne finde nogen, der også havde pacemaker, ligesom måske på min egen alder. Det var tit, man hørte det med, det har min mormor også, men jeg vil gerne finde nogen på min egen alder. Og så da Facebook er totalt op i medierne, jeg tænkte, jamen jeg prøver da at oprette en gruppe, og jeg kan sikkert finde en eller to. Og det blev til 2, 3, 4, 5, og nu er vi oppe på 40. Og snakken går derinde, og jeg har mødt rigtig, rigtig søde mennesker, og personer, jeg også snakker nu med ud over i gruppen. Så det er rigtig, rigtig dejligt, og det betyder rigtig, rigtig meget. Og for ikke så lang tid siden, der mødtes I jo faktisk alle 40 for første gang. Ja. Og vi skal lige prøve at se, hvordan det gik for sig. Mm-hmm. På en solrig lørdag eftermiddag tager Louise Bruun Pedersen imod sin Facebook-gruppe. Hej, det er Charlotte! Hvor hyggeligt! Det er sådan lige, når man har set billederne. Ja, er det nu? Er det nu? Ja. Ja, super. Velkommen. Det er første gang, gruppen mødes uden for cyberspace. Hej! Og der går ikke længe før erfaring, råd og historier udveksles inde på en lille café. Vi var også trappen, og starter med, men jeg tænkte, at jeg er bare enormt dårlig kunde. Alle har forskellige oplevelser med deres lille dims, der er opereret ind under huden for at hjælpe hjertet på rette vej. Jamen, den ligger her. Ja. Og så er den cirka. Så tyk. I det daglige, så tænker jeg ikke så meget over det mere. Men enkelte har alligevel små bekymringer af en eller anden art. Så det er meget alligevel at sætte sin lid til et batteri. De fleste har dog lært at leve med den. Det er en ekstra livsforsikring, kalder jeg den. Jeg lever med den. Det bliver man jo nødt til, og forhåbentlig så kan man leve rigtig, rigtig mange år. Jeg lever jo et normalt liv. Ja, her så vi så møde hinanden, nogle af alle de 40 medlemmer, som I er i gruppen. Ja. Hvordan var det at møde alle de andre? Jamen, det var fantastisk. Altså, jeg har virkelig glædet mig i flere uger til at møde dem, og jeg udveksler erfaringer og se, hvad der er for nogle mennesker. Og det er jo vidt forskellige mennesker, og alle har deres helt egen historie. Og nogle har gode erfaringer med det, nogle har lidt dårligere, og det er rigtig, rigtig rart at høre. Hvad er det for nogle oplevelser, som I kan bruge hos hinanden, når I sidder der og deler erfaringer? Jamen, først deler vi jo erfaringer omkring, hvordan ens operation har været. Og vi skal have skiftet batteri. Et batteri holder cirka 10 år, så om 2-3 år skal jeg have skiftet batteri. Så for mig er det jo super vigtigt og super rart at kunne høre, jamen, hvad har I erfaringer, hvordan er det for skiftet batteri? Og der har jeg lige hørt en god historie, en dårlig historie, og så ja, det er... Hvad så, når man hører en dårlig historie om det? Gør det så, at man bliver sådan lidt ængstelig omkring det, eller tænker man, så må jeg søge noget mere information, eller hvad? Det tror jeg ikke, fordi jeg havde selv en dårlig erfaring med min operation, så på den måde, at jeg tror, jeg sådan hærdet lidt til at kunne klare lidt af hvert, og jeg ved også godt, at skulle skifte batteri er ikke noget stort indgreb, så nej, jeg er ikke helt så nervøs i hvert fald. Hvad er det for nogle erfaringer, som du så håber, at du kan være med til at give videre til andre og til eventuelle nye medlemmer i den her gruppe, som du selv savnede for 7 år siden? Jamen det at vide, at man er helt normal, og man kan leve et helt normalt liv bagefter. Og de bekymringer, man har omkring, at mit ar, bliver det pænt, og kan man se det på mig, og bliver jeg anderledes, og overhovedet ikke. Altså, bare lev dit liv og få det bedste ud af det. Jamen lad det passende være de sidste ord for nu, og jeg er næsten sikker på, at der kommer et medlem eller to ekstra efter i aften. Jo, tak. Tak for besøget. Tak, selv tak.